Morten Frost, i weekenden der var blevet afholdt en turnering i AB i Aarhus. Kan du ikke lige kort fortælle, hvorfor du er så begejstret for den turnering? Jamen det er, som jeg siger på moderne dansk, det var måske den fedeste turnering i Danmark igennem de sidste 5 år. Det var den på baggrund, synes jeg jo selvfølgelig, på baggrund af, at der var så mange spillere med. Og vi havde gjort rigtig meget ud af at sørge for, at alle de unge spillere kom med. Og det vil sige, at der var mange spillere, der var på dispensation allerede i 17 år, at få lov til at komme med i en seniorturnering. Og det, som jeg utrolig gerne vil, det er jo netop at integrere vores ungdomsspillere meget mere på seniorplan, og jeg synes, det var en kæmpe succes. Der var masser af spillere, der var gang i den, og de unge mennesker klarede sig godt, og der var ikke nogen, der blev savet over på den måde, så det var en fantastisk oplevelse og rigtig, rigtig godt. Hvis du ligesom skal overføre det til nogle andre ting, er det så sådan, vi skal se i fremtiden i dansk badminton, altså flere turneringer med ung deltagelse eller... Ja, det synes jeg. Alle de unge mennesker, som jeg snakker med, de har været vildt begejstrede for det. Jeg synes, det var rigtig sjovt at være med. Og som jeg sagde før, der er ikke nogen, der sådan tabte med 2-3 eller 4-5. De var inde og gjorde en glimrende indsats og var med. De tabte selvfølgelig i sidste ende, men de har fået utrolig meget erfaring med på kontoren, og det er jo i det hele det, vi skal have fat i. Du siger det der med at give erfaring eller få erfaring. Du har nævnt lidt med noget med nogle stafetter og blande spillerne på en anden måde, men før set. Er det noget, du vil delagtiggøre os i? Jamen, jeg har jo en eller anden tese tanke om, at det er utrolig vigtigt, at stafetten bliver givet videre til de unge mennesker, at også de allerbedste spillere spiller nogle nationale turneringer, sådan at man har noget at se frem til og noget at se op til, og nogen at træne mod og spille mod. Og der er det utrolig vigtigt, at man måske kunne forestille sig, at vi spillede nogle turneringer herhjemme, hvor at de bedste dobbeltpar blev splittet op, og så fik de en ung at spille med hver. Og så var vi bare ude og slås om det og se, hvem der blev bedst. Men den erfaring og den stafet, der ligesom bliver givet videre til de unge mennesker, den er uvurderlig, og det er nogle af de ting, jeg synes, vi skal have gang i. Og jeg synes det igen med AB, det var rigtig godt. Der var mange spillere fra den næstbedste seniorgruppe, der var med. Og jeg kunne godt tænke mig, at også de spillere fra den bedste seniorgruppe kom med. Sådan at vi fik et endnu større arrangement ud af det. Så det arbejder I hen imod næste år, går jeg ud fra? Ja, det arbejder jeg jo selvfølgelig hen imod. Det er jo så ikke sikkert, at jeg kan overtale seniorafdelingen til det. Men det synes jeg, der kunne være et mål for mig. At sørge for, at vi får nogle turneringer, hvor at... Der er nogle U17-spillere, der får en mulighed for at spille med Peter Gade. Det ville da være en fantastisk oplevelse for dem. Tak.